What you're going to see today is the quiz about the stupidity we live by. For dumhed i mange variationer synes at have en prominent plads i vores samtid. Både som noget, man ønsker at undgå, men også er til som noget, man hylder i håb om at få en mere usnobbet, mindre elitær eller mere umiddelbar tilgang til for eksempel kunst, politik og andre ting. Men selvom dumhed synes at være vigtig, så synes det også at være lidt utydeligt, hvad det egentlig dækker over. Jeg har dog lagt mærke til noget. Jeg har lagt mærke til, at det at tænke dumt eller at være dumt, ofte bliver eksemplificeret af røven. Den, der er dum eller tænker dumt, kan således siges at tænke med røven, at have røv i begge ender, at være en røv med ører, eller ligefrem at være et røvhul. Hvis man gerne vil forsøge at se, om man kan forstå dumheden lidt bedre, så synes det derfor, at kunne være en god idé at konsultere den røv. Fordi at numsen, røven, er sådan en dum kropsdel, så har jeg inviteret den ind i studiet. Så jeg håber nu, I alle sammen lige vil byde velkommen til min røv. Hello. Can you hear me? Yeah. Yeah. So, thanks for this introduction. Og ja, det kan da godt være, at jeg kan byde ind med et særligt perspektiv på dumheden. I hvert fald har jeg forberedt en quiz om emnet, hvor vi kan holde vores dumheder op imod hinanden, og måske lære lidt mere om, hvad vi egentlig kan regne for dumt. Det første spørgsmål lyder: Democracy is always a bit scary, and the possibility that the majority can decide on something really stupid has been the basis of a long history of questioning about who possesses the appropriate amount of mental capacity to make an informed decision. I 1871 var store dele af den danske befolkning for eksempel udelukket fra at stemme. Fruentimmer, såkaldte fjolser, forbrydere, folkefolk og fattige havde for eksempel ikke stemmeret. The question is, however, konger og dronninger og prinser og prinsesser i Danmark stemme ved folkeafstemning? Nej, siger I. Det er simpelthen forkert. Det må de gerne, men de gør det sjældent. Jeg synes, det lyder som om, jeg har vundet. 3-3. Så vil jeg konstatere, at vi er lige dumme. Nej, at børnene er klogest. Klogest på at være dumme? Yeah. Nej!